Wow, sidde lige forsigtigt med den kanon, Michael. Hej, Rasmus. Ved du hvad, det er slet ikke nogen kanon. Det er sådan en kikkert til at kigge stjerner med. Åh, sådan rigtigt. Jeg har lige fået fat i en stjerne. Ej, hvor er den fin. Ja. Vi kan prøve at hænge den her over på grenen. Så kan du kigge i stjernekikkerten. Hvis nu jeg holder den herover. Ej, må jeg prøve? Så kan du se, om du kan få øje på stjernen. Nu er det næsten ligesom en rigtig stjerne op på himlen. Ved du, hvorfor vi laver stjerner som julepynt, Rasmus? Det er noget med det der med at køre kamel, er det ikke? Hvad for noget? Det er noget... Det er det der ligesom at køre på kamel. Ja, det er rigtigt. Bortset fra, at man kører altså ikke på en kamel. Man rider på den, sådan ligesom en hest. Nå, okay. Men de styrede i hvert fald efter stjernen. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. De styrede efter stjernen. Kan du huske, hvor det var, de kom fra? Østerbro, eller sådan noget, var det ikke? Ja, tæt på. Østerland hed det. Det land, som hedder Iran i dag. Det hed Østerland dengang. Kan du huske, hvorfor det var, de styrede efter stjernen? Næh. Det var sådan nogle folk, der havde det som deres arbejde at kigge stjerner. Og så en dag, så fik de øje på en stjerne. Der var sådan helt specielt fin. Og den kiggede de på. Den var rigtig stor. Og så begyndte de at rejse, og så kom de til Israels land. Og der fandt de Jesus barnet. Fandt de ham bare med det samme? Der må der have været mega mange børn. Ja, det tog faktisk også noget tid, fordi først gik de forkert. Nå. De troede, at Jesus han var kongens barn. Og så tog de op på kongeslottet. Men der fik de så at vide, at Jesus han skulle fødes i Bethlehem. Det havde de jo læst i Bibelen allerede mange år tidligere. Nå ja, det er det der med Guds julekalender. Ja, lige præcis, ja. Men ved hjælp af stjernen og Bibelen, der fandt de Jesus barnet til sidst. Og så gav de verdens allerførste julegaver til Jesus barnet. Verdens første julegaver? Hvad var det, de gav ham? Det var sådan noget guld og noget meget fin parfume. Det er dyre gaver. Det ved jeg, fordi min mor, hun ønsker sig også en parfume, men det har bare slet ikke råd til. Ej, det kan jeg godt forstå, men jeg tror, hun bliver lige så glad for noget, som du har råd til. Du, Michael, det er ærgerligt, at der ikke er nogen rigtige stjerner at kigge på her. Ja. Vi kunne jo godt prøve at gå en tur op i kirketårnet, hvis du har lyst til det. Så kunne vi se nogle rigtige stjerner deroppe. Det kan man da bare overhovedet ikke. Hvorfor kan man ikke det? Fordi det er så slet ikke mørkt endnu. Og det skal så være mørkt, før man kan se stjerner. Ja, det er selvfølgelig rigtigt nok. Men tror du ikke, at hvis vi går nu, at så bliver det mørkt, før vi når helt derop? Jeg mener, dine ben, de er jo ikke så lange. Det kan godt være, de ikke er lange. Men jeg kommer i hvert fald først alligevel. Okay, lad os smutte op i kirketårnet. Godt nok højt ned, Michael. Virkelig. Men nu skal vi prøve at kigge opad. Prøv at kigge i kikkerten nu. Så tror jeg, du kan se en stjerne. Har du fundet en stjerne, Michael? Der er en lige der, hvis du kigger. Nej. Hvor er det flot. Er den ikke fin? Jo. Meget fin. Ej. Nu kunne jeg godt trænge til en sang, så vi kunne få varmen, Michael. Ja, vi skal ned og have varmen. Vi skal ned til Nana. Det kan være, at hun synger for os igen i dag. Ja. Hej, Nana. Ej, jeg fik helt et chok. Hej. Det lyder bare mega flot. Ej, tak for det. Det er godt at se jer igen. Vil du ikke spille en sang for os, som du plejer at gøre? Jo. Jeg er faktisk ved at synge en om stjerner. Vil I høre den? Ej, det var vildt. Det vil vi gerne. Mm. Thank you.
for de gør.